dag, drenge og piger, starter vi en helt ny serie. Til jer, som ikke vidste, så kommer der altså en helt ny Minecraft-update ud meget snart. Jeg ved faktisk ikke, hvornår den kommer ud, men altså, man får hele tiden en masse teasers til, hvad der kommer i den næste opdatering i Minecraft. Det er altså noget som Shulk Sensors og en kæmpe cave-update med nye mobs, og jeg ved ikke hvad. Altså, det er en kæmpe update. Og der findes faktisk allerede snapshots af den her update. Og så var det, jeg fik følgende idé. Altså, hvad hvis man nu lavede en Minecraft-hardcore-serie, og man så inviterede Natasha til at spille med der? Det kunne godt nok være sjovt. Det kunne det nemlig, og det er præcis det, som vi skal i dag. Hvis det her er en serie, som I gerne vil have, vi skal fortsætte, så smid gerne allerede nu et kæmpe stort fedt like på den her video og skriv det ned i kommentarfeltet. Og lad os så komme i gang med allerførste afsnit af Minecraft Hardcore med Natasha i 1.17. Let's go! Først altså, og hjertelig velkommen til endnu en ny video her på kanalen. Det her det er simpelthen en helt ny serie sammen med min dejlige kæreste Natasha, som I kan se herovre. Hej Natasha! Ja! Ja, hej med dig. Yeah. Det, som vi spiller i dag, det er simpelthen Minecraft Hardcore 1.17 snapshot. Altså, vi spiller den helt nye 1.17 version, som ikke er kommet ud endnu. Så vi spiller sådan snapshotet. Hvis der er nogen fejl og sådan noget der i, ja, i versionen, så er det på grund af snapshotet. Jeg troede lige, det var en spider derovre. Nat, hvor er du på vej hen? Jeg er skuffet. Skuffet? Jeg troede, det her det var nogle nye planter, så går jeg over og kigger planter. På dem. Så var det bare en grim solsikke. En grim solsikke, det har altid været i spillet faktisk, eller ikke altid. Altså det har været der i hvert fald før 1.17. Jeg tænker, jeg skal have noget det her. Du skal have noget græs. Nat, hun er i hvert fald i gang med at samle græs, men inden den her video lige begynder, så kan man da en subscribe, som er altid lige op på skærmen her, hvis man godt selv kunne tænke sig ligesom at poppe op og blive dagens subscriber i næste video. Skal bare lige skynde sig ned og trykke på den røde abonner-knap, så skynd dig at gøre det, hvis du er ny. Det vil være sindssygt fedt at have dig med på kanalen. Det her er altså første afsnit af vores nye serie. Hvis det er noget, I gerne vil se mere af, så smid gerne allerede nu et kæmpe stort fedt like og skriv det i kommentarfeltet. Fordi det her det bliver sådan rimelig hardcore. Det er altså hardcore Minecraft. Hvis vi dør, Nat, hvis du godt det, ved du egentlig, hvad hardcore er? Jamen, ikke bare sværere. Ja, jeg ved det. Altså, lige nu så spiller vi på, hvis jeg går herind, så... Nej, den er på easy! Og vent, 2 sekunder. Okay, sådan der, drenge og piger. Altså, vi opstod, der opstod lidt et problem, og grunden til, at der opstod et problem, det er, fordi vi har købt en server til ligesom at kunne spille det her, fordi normalt så kan man ikke spille snapshots i multiplayer. Man kan ikke spille LAN World eller sådan noget der i multiplayer. Så vi skulle lige lave en server til ligesom til at spille det her snapshot her sammen, og derfor så skulle vi lige ind og sætte game settingsene til, at det var hardcore. Så det har vi simpelthen gjort. I kan se her, at det nu står på hard, og hvis en af os dør nat, så, så sker der det, at hele verden den sletter. Så hvis du dør, så sletter verden. Hvis jeg dør, så sletter verden. Og det betyder, at vi skal passe på hinanden, ikke? Så ja, det er et stort fedt ja. Vi bliver nødt til at passe på hinanden. Og det betyder altså også, at jeg bliver rundtosset. Er du rundtosset? Hvordan er du rundtosset? Hvorfor er du det? Ja. Hold lige se her, hvad jeg har fundet. Jeg blev lige rigtig glad. Ja. Men woo! Ved du, hvad jeg har fundet? Hvad har du fundet? Woo! Bier. Hey, sådan. Åh ja, Nat, du er mega glad for bier altid. Tre bier, simpelthen. Wow, Nat. Nå, har du fældet træer? Ja, lidt. Men okay, du må ikke fælde træer, simpelthen... hvis vi er i nærheden af bierne, indtil vi har det der silk touch. Så jeg får bierne med. Okay, så du vil gerne have et hus her i nærheden? Ja. Okay. Jeg har allerede 9 træ, hvis det er. 9 træ? Okay, kan du lave et crafting table? Fordi så tror jeg, altså vi bliver nødt til at finde får meget, meget hurtigt. Du vil ikke bare lige selv gøre det hurtigt? Altså finde træ? Nej, finde får? Nej, du finder træ, jeg skal lave et crafting table. Okay, ja, det kan vi godt. Lad mig lige prøve at se. Ja, men okay, ja. Jeg laver et crafting table. Hvorfor kan man ikke lave et crafting table? Nat? Ja? Er der noget galt? Nej, nu er der sikkert noget galt med server. Hov, jeg har lavet... Okay, ja, der er i hvert fald lidt nogle problemer med den her server også, fordi den er ikke så god igen. Det var bare en, vi købte fra en eller anden hjemmeside. Meget hurtigt, så vi lige kunne sætte det op. Men, men forhåbentlig fortsætter det ikke sådan længe, og hvis det endelig fortsætter, så bliver vi nødt til måske at oprette den. Altså, I don't know. Hov, det voksede bare. Okay. Hvor er du henne? Jeg er lige ved siden af dig. No. Ja, jeg laver altså lige en mine, fordi jeg tænker lige, at vi skal have noget sten. Vi bliver altså nødt til at overleve den første nat. Og I skal også lige vide, jer der kigger med, at den her serie her, den stopper med det samme, hvis en af os dør. Så hvis en af os dør, hvis Nat dør, så stopper serien i det afsnit. Og hvis jeg dør, så stopper serien i det afsnit. Det er bare sådan, det er. Det er sådan, ja, sådan fungerer hardcore. Altså, verden den bliver ligesom slettet, når en af os dør, ikke? Så jeg serien, har fundet stopper, tre. David, nu stopper du lidt med at snakke så meget. Har du fundet tre? Nu stopper jeg med at snakke så meget. Jeg har over en blok tre. Okay. Vent, en blok tre. Det er da kun en, eller hvad? 64. Nå, 64. Altså jeg har planks, 64, eller... 32. Altså planks, eller wood? Ja, wood. Hvad? Har du hakket så meget? Ja. Yeah. Har du 64 wood? Ja, plus 32. Nej. Det ved jeg ikke, hvor mange jeg har. Jeg har lige lavet dem om. Jamen, hvis du har lavet dem om, så er det jo ikke wood. Så er det jo planks. Så er det planker. Du har lavet dem om til. Det er jo stadigvæk firkantet.
Nå, ja, ja, men jeg troede, du mente wood, så hvis du lavede dem op, så ville du have 10 stacks. Nå, dem har jeg da i hvert fald, dem har jeg da i hvert fald fundet en 20-30 af. Okay, ja. Jeg har lavet en ovn, og jeg laver også lige et sværd til... Skal jeg ikke lave tools til aspekt 2? Det kan jeg godt lige lave. Jo. Sådan der. Hov, hvad er det? Der. Hvor meget træ skal vi bruge? Der. Vi skal bruge... Altså, det er bare en masse, ikke? Altså, så er vi godt good to go, kan man sige. Så er vi godt sådan to der. Go. Så er vi godt to go. Her, Nat, prøv at se, hvad jeg har til dig. Bum, bum, bum. Hvad siger du så? Kig lige bag dig, ikke? Sådan der. Ja, ja. Okay, jeg løber altså ud på opdagelse nu. Eller ikke på opdagelse. Altså, det eneste, jeg skal have, det er bare noget uld. Det bliver vi lidt nødt til at have for at overleve, tror jeg. Okay, vi skal også have noget samler mad. Samler jeg bare en masse træ og sådan noget. Åh, oh, Nat. Hvad? Hold da, kom herover og kig. Hvad er det? Der er en ravine. Pas på, du ikke falder ned. Men der er simpelthen en ravine, og der er altså nogle af de nye... Ja, ikke hop ned, ikke hop ned. Der er lava og sådan noget dernede. Jeg kan se kul, men der er simpelthen nogle af de nye blocks. Der er kover her, som du kan se. Og ja, det skal vi have. Der er sådan noget iron dernede, ser det ud til. Hvad for noget? Det er ikke så godt. Hvad siger du? Det var lige før, jeg var død der. Det var lige før, du var død. Det må du ikke. Du må altså ikke dø. Hvis du dør, så skal vi starte forfra. Vi skal også snart lave et hus. Det er lidt rigtigt, ja. Vi har forladt et hus, inden der bliver mørkt. Det er rigtigt, men jeg bliver nødt til at finde nogle får. Fordi ellers så kan vi ikke sove. Og hvis vi ikke kan sove, så ved jeg simpelthen ikke, hvad vi gør imod mobs og sådan noget, når de spawner. Og vi skal vi har spændet en mine. Så laver det kan vi man godt, noget men ja. Man kan godt grave sådan noget mine. Skal vi også lave det? Hvilket? Skal vi ikke også have kul og sådan noget? Jo, vi skal også have kul. Tror du kan skaffe det? Så skal jeg jo ned i minen. Ja, så skal du alene ned i en mine. Kan du det? Det kan jeg. Det gør du. Skal jeg gøre det? Ej, det må vi gøre sammen, ikke? Okay, jeg har fundet en masse dyr, men ikke et eneste får. Jeg kan høre en zombie. Hvad? Ja. Ej, Nat, så holder du lige afstand, ikke? Til den zombie. Hold afstand, det er jo vant til. Hold afstand. Ja, det er jo vant til. Jeg har altså ikke fundet et eneste får, og det tegner ikke godt. Jeg tror, vi bor på en ø. Vandlæg. Det er meget fint. Det er meget hyggeligt. Nej, det er jo ikke meget fint, hvis der ikke er et eneste får. Nå. Det er jo totalt nederen. Vent, nej. Oh, der er får her, men der er kun... der er kun fire. Mit øje, det spasser lige. Det spasser mit øje. Spasser dit øje? Hvad laver du? Spasser lige. Nats øje spasser. Jeg har fundet kul! Så nu kan vi... Okay, det er mega godt det her. Der er kul her. Men du må heller ikke slå alle fårene ihjel, for så vi kan få flere får jo. Det er rigtigt. Hvis jeg lige fandt noget iron, så kunne vi bare lave en shears i stedet for, så kunne vi bare få uendeligt uld, måske. Det ville nok være lidt smartere, men jeg ved altså ikke. Hvis der lige er noget iron, så kunne det være mega, mega fedt. Jeg prøver langt, at lige... i den her vej, hvis det er. At hvad? Altså, øen går langt ud. Det er ikke en ø, tror jeg, fordi jeg kan se, der er sådan noget ørken herovre. Okay. Er du sikker på, at det ikke er en strand? Den er kæmpe. Okay, så er det nok højst sandsynligt en ørken, går jeg ud fra. Ja, vi mangler noget at spise. Er det her iron, eller er det kover? Jeg synes, det ligner kover. Ja, okay, det er kover. Hvis vi nu bare lige fandt noget iron, kunne det være mega fedt. Jeg er allerede nede i en mine lige nu. Okay, det er jo sådan, at... Hvad sidder du og kigger på? Fisk? Ja, okay. Sådan der, nu har jeg fakler. Bum. Okay, der... Ja, det virker så ikke. Men det er jo sådan, at der er jo en kæmpe cave-update her i 1.17. Og det betyder, at der er alle mulige klamme monstre og sådan noget under jorden. Og der er mega store grotter, hvor man kan få spikes ned i hovedet og sådan noget der. Så det er ikke så sjovt, tror jeg. Sådan der, okay. Please see, der er også hunden herovre. Og jeg har fundet et får. Har du fundet... Jamen, du må ikke slå det ihjel. To får. Okay, vent lidt. To får simpelthen. Jeg skal bare lige have... Bare lidt iron. Hvorfor er det blevet så svært at finde iron? Det var da ikke meningen. Åh nej. Skal vi ikke snart til at bygge noget, David? Jeg er i problemer. Der er der er et skelet hernede. Jeg skal seriøst bare have iron. Please. Ja. Så. Please. Okay, jeg håber den dropper. Nej, den dropper så ikke noget. Jeg kan også høre en spider og alt muligt. Hvorfor er der ikke noget iron? Jeg bliver nødt til bare lige at finde to iron. Fordi så kan vi nemlig lave en shears, og så kan vi sove. Men det er sindssygt svært at finde iron. Hvad laver du lige nu? Bygger du eller et eller andet? Ja. Okay, hvad bygger du? Jeg bygger bare lige et lille hus. Okay. Det lyder fornuftigt. Det er en god plan, Nat. Det er en rigtig god plan. Nej. Hvorfor er der seriøst ikke noget iron? Tror du, der er sket et eller andet fejl i det her?
den her update. Der er ikke noget iron. Jeg ved det ikke. Findes iron ikke mere, eller hvad? Vent lidt. Ellers så er det... Er iron sådan fordelt rundt i andre caves? Jeg aner simpelthen ikke, fordi der er jo stadig kul. Hvad med kul? Jamen, kul kan jeg sagtens finde, men iron jamen, er bare... Vi har noget kul, fordi vi skal bruge faktor sådan rimelig hurtigt derude. Jeg har fundet iron. Jeg har fundet iron nu. Tror jeg. Vent, er det her iron? Iron ore. Okay, ja. Det ser bare mega mærkeligt ud. Jeg skynder mig tilbage. Hvad er det ved at blive nat? Det er nat, David. Er det? Ja. Nat, du overlever lige. Okay, vi skal seriøst ikke dø. Jeg kan lave... Nu skal jeg lige se. Jeg bliver nødt til lige at spise noget af det her, for at jeg kan regen. Og så har du bygget dig ind i et hus eller et eller andet? Ja. Okay, det er super godt. Så må du altså ikke... du må ikke gå ud og dø, vel? Det er lidt vigtigt. Åh, mand. Vi er godt nok langsomme til det her. Men har jeg noget, jeg kan bygge mig op med? Okay. Ja. Jeg kommer op nu. Ups. Hvad mig nu? Sådan der. Hvad? Åh, nej. Det er nat simpelthen. Please, overlev. Please. Nej. Okay, du har et hus der. Der er jo mange zombier. Nat! For pokker da. Det er jo hardcore. Pas på, at der ikke er nogen, der skyder dig ned eller et eller andet. Nej. Der er zombier jo over det hele, mand. Okay, jeg langer lige den der. Bum, bum. Der er mange. Okay, sådan der. Godt, jeg er live. Tak for at spørge. Sådan. Okay, hvad hedder det? Jeg tror lige, jeg laver... Jeg kan jo ikke lave en seng. Fåren er jo stadig derude. Så må vi bare lige... Har du kul, så kan vi bare være herinde indtil. Ja, jeg har kul. Så vi kan jo sådan set godt lige lave den der iron dims. Iron dims. Ja, den der sirs der, tænker jeg. Okay, det her det er et rigtig fint hus, Nat. Det var virkelig, virkelig godt, du byggede det faktisk. Fordi ellers havde vi måske nok været døde nu. Så jeg er tak god for til det. Sådan noget her, jo. Ja, du er god til Minecraft, faktisk. Jeg er meget smuttetænkende, hva'? Ja, det må man nok sige, hva'? Du er godt nok imponeret og god. Okay, jeg laver nu en shears og løber ud. Skal jeg gøre det? Det må du da meget gerne. Tør jeg det? Eller nej. Altså, hvor lang tid var en nat? En nat var 10 minutter, og det gider vi jo ikke vente på, gider vi? Altså, jeg ved godt, jeg det er hardcore. Jeg har over 2 stacks allerede, stadigvæk. Jeg har lige et udkigspost her. Jeg har en 2,5 stacks. Derovre. 2,5 stacks. Mere, hvis det er. Ja. Jamen, altså er 3? Ja. Okay, det er ret godt. Der er et får, kan jeg se. Har du slået de andre får ihjel? Nej, der var 2 får ude ved ørkenen. Okay. Og hvilken retning er ørkenen? Der er mange må jeg få lov til at komme op? Ja, kan du komme op? Er det bare lige bygge en trappe, måske? Ja. Sådan der, og så den her vej rundt. Der, godt. Se, så kan du lige tjekke her. Der er et får derovre, det løber jeg over til, tænker jeg. Altså fåret er... Ja, det er den retning, der fåret er. Ja, okay. Jeg løber over mod fåret den her vej, fordi zombier, de burde ikke kunne kravle herop. Er der flere? Nej, der er kun et får. Den der slår dem jo ihjel. Nej. Ja, vent. Okay, ja. Ulven slog dem ihjel. Så jeg har 4 uld nu. Og jeg mangler... Og jeg mangler 2. Så hvis jeg lige skal finde... nej. Og der er skelet der, der har set mig. Okay. Jeg bliver nødt til lige at... Hvis du siger, der er nogen ude i... nej. Ej, hvorfor er den så hurtigt, det her skelet? Jeg har ikke set nogen ude i ørkenen, David. Jeg har ikke set nogen ude i ørkenen. Jeg siger bare, der er en ørken. Okay. Sagde du ikke, der var... Oh my god, der er mange skeletter. Det kan jeg simpelthen ikke, det her. Hvis skeletterne over igen og vente. Jo, jeg venter. Jeg kommer over og venter. For altså, natten er godt nok lang. Hvorfor er natten så lang? Jamen, det er den jo bare. Sådan er natten. Okay, jeg kan komme op her, sådan så at vi er sikre for zombien. Okay, jamen, skal vi så bare vente til i morgen, eller hvad gør vi? Vi kan lave én seng, men jeg tror ikke, der er sådan noget på, sådan så at vi kan sove. Hvor det bare sådan er en af os, der sover. Okay, Nat, jeg har en idé. Vi kan gøre... Er det måske ikke så smart? Gør sådan der, ja, fordi så... Okay, værsgo, så får du den. Fordi hvor, så er du lidt den? Safe. Hvad? Det var ikke mig. Jeg kan lige hænge nogle fakler op her. Sådan der. Var det bare det, jeg havde? Jeg har ikke flere fakler nu. Jeg kan lige lave nogle flere fakler. Look at my boots. Ja, du har fået sko nu. Ja. Og hvad var det, jeg ville?
Jeg vil, og vi kan selvfølgelig lige gøre sådan her. Bum, så kommer der noget mad ind. Og flere fakler. Sådan. Godt. Fordi så har vi nemlig noget lys herinde. Og så ved jeg ikke, altså skal vi bare vente på, at det bliver morgen, eller hvad gør vi? Yeah, der er jo ikke rigtig flere får, og vi kan ikke sove. Vi kan lave en seng. Det kan, har du noget træ? Kan du droppe noget træ? Hvor meget træ skal du bruge? Bare lidt. Du kan droppe de der. Ja, det er fint. Tak for det. Fordi så laver jeg nemlig bare lige en seng, tænker jeg. Tror du ikke, det er fint? Så starter vi lidt ud på det, ikke? Du har allerede lavet sådan der. Nice. Så sætter den der. Boom. Jeg ved ikke om, altså hvis jeg sover nu, ikke? Så tror jeg ikke, der sker noget. Jeg tror, altså, vi kan nok ikke højst sandsynligt ikke sove. Nej, det kan vi heller ikke. Okay, jamen, så er der ikke noget at gøre. Så bliver vi nødt til at vente til i morgen tid, det tænker jeg. Skal vi gøre det? Ja. Yeah. Ja, det gør vi. Drenge og piger, det er nu blevet morgen, og zombierne, de er så småt ved at brænde ihjel. Og Nat, vi skal ud på eventyr. Ja. Er du klar på det? Vi skal lige hurtigt. Okay, ja. Så vi kan se. Hvad? Jeg skal lige stoppe lige hurtigt. Jeg skal lige hurtigt. Er de ved at brænde? Ja, zombierne, de er ved at dø og sådan noget der. Er du klar? Jeg skal lige vise dig noget. Er du klar? Ja. Wow, Nat. Wow. Du har lavet... Nå, okay, det er faktisk mega cool, men jeg gør lige noget. Sorry. Jeg gør bare lige sådan der, og sådan der. Bum. Super. Så har vi en dør. Okay, det er mega, mega fedt. Og så ødelægger du den der. Har du også lavet stige? Ja. Har du? Ej, hvor nice, mand. Okay, super. Jamen, jeg tænker... Nat, skal vi løbe ud og skaffe noget uld, måske? Så vi kan sove andre nætter væk. Nætter væk. Ikke nætter. Andre nætter. Ja, men du skal lige hurtigt lade mig gøre det. Vent lidt. Du skal ikke gå ud af den dør. Den hvorfor? Der, den klarer du. Fordi der er et skelet herude. Okay. Hej. Det dør ikke, eller hvad? Nej, den brænder ikke. Den tør ikke rigtig at gå ud i sollyset, ser det ud til. Okay, jeg tager den. Så, den er død. Okay, ja, den er død. Super. Kommer du med? Det ser bare helt vildt mærkeligt ud bagfra. Kommer du med, Nat? Ja. Kom. Okay, vi skal ud og finde nogle får. Og det bliver vi nødt til. Vi skal seriøst finde nogle får. Det bliver vi virkelig nødt til. Fordi ellers så kan vi altså ikke sove næste nat. Vi har allerede lavet en seng, så vi skal bare have to. Egentlig skal vi løbe ud der, hvor ørkenen var. Okay, du må jo ikke tage alle dyrene, fordi... Nej, det er rigtigt. Jeg skal ikke tage flere dyr. Eller der jeg er faktisk masser af kød. Jeg har faktisk lavet sådan, at vi kan tage dyrene med hjem, hvis det er. Lave en fold. En fold? Okay, det er meget godt. Fordi så kan vi bure dem inden. Der er et æsel der. Jeg ved ikke helt. Altså, og så kommer ørkenen, ikke? Der er jo ikke rigtig nogen dyr derude. Hvordan ved du det? Det plejer der ikke rigtig at være. Enten så skal vi sådan krydse hele ørkenen, eller også så skal vi løbe en anden vej, men der er jo ikke rigtig nogen anden vej. Så skulle vi sejle måske. Det ved jeg ikke lige. Nat! Det kan jo også være. Hvad laver du? Kom Nat, du skal følge med. Du er nødt til at følge med. Ja. Det kan jo være, at der er et tempel herude i ørkenen. Det ville jo være sindssygt godt. Det er ikke en lille ø, vel? Som du sagde, det var vel større, er det ikke? Ja, jo, det er større, men det er... Og kaniner! Ja, der er kaniner herude i ørkenen, men du bliver nødt til lige at følge med, fordi... Vent, er det her et tempel? Nat, der er et tempel! Ja, det var det, jeg sagde. Vent, og hvad er det her? Er det en ørkengrotte eller et eller andet? Cirka. Okay, pas på, at du ikke falder ned, ikke? Der er sådan et stort hul lige der i midten. Pas på. Ja. Okay. Vent, der er en skov herover. Okay, så... Hvor var der et tempel henne, siger du? Jamen, du følger slet ikke med det lige her. Kan du ikke se det? Kom. Okay, jeg tror... Jeg graver lige hurtigt ned her, fordi nu er jeg jo totalt Minecraft-ekspert, ikke? Okay, jeg laver også lige en vej til dig, tænker jeg, så du kan komme med. Pas på, at du ikke falder ned, fordi der er ret langt ned her. Jeg ved ikke, hvor der er TNT. Pas på. Vi graver ned her. Sådan der. Det kan godt være, han ikke må trykke på den, for der er TNT, ha? Ja, godt nok. Super. Ja. Okay, så Nat ved faktisk godt lidt Minecraft. Det er jo meget godt. Sådan der. Nu har jeg sat den dumt. Måske. Jeg fjerner den bare lige. Sådan der. Okay, hvad siger du? Der er emeralder og sådan noget. Hvad? Der er emeralder og alt muligt. Ja, men der plejer også at være ret gode ting. Der er også iron og alt muligt. Ja, der er iron her med mig også. Diamond horse armor. Okay. Og en enchanted bow. Den ligger meget gunpowder. Ja, der er faktisk super meget gunpowder. Det er mega godt. Og string der, og... Har du taget det hele? Alt er taget. Ja. Perfekt. Små golden apples også. Altså, guard apples eller golden apples? Golden. Okay, ja. Okay, fordi guard apples, de er nemlig totalt rare i sådan et tempel. Men ja, golden apples. Det er okay. Det er alright. Det er faktisk en meget god fangst, vil jeg sige. Det kan vi hvad godt med herinde? Kan man se noget herinde? Ja, der er ikke rigtig mere i sådan et tempel. Jeg tror bare, vi skal ud nu egentlig, hvis vi kan komme det. Det er ikke den her vej, vi kommer ned. Der er noget herinde. Hæ?
Er der? Nå, nej, jeg tror bare, det er en grotte. Wow, der er også okay, det ser mærkeligt ud, det her, men jeg gør lige noget. Åh, oh, sådan. Åh, oh, vent, det... Ja, okay, nevermind. Ja. Wee! Fedt. Nå, Nat, vi skal finde... Wee! Vi bliver nødt til lige at finde nogle får, og så komme tilbage til huset, fordi uden får kan vi seriøst ikke sove. Og, og for at komme videre, bliver vi nødt til at få nogle får. Så det skal vi altså lige... Kan vi ikke få lavet en spand, så vi ikke får vand med hjem? Jo, vi kan godt lave en spand. Men skal vi ikke gøre det, når vi kommer hjem, for der er også mænd derhjemme? Nej, så kan jeg jo lave marker og sådan noget, så kan vi få men, sådan men, det kan vi jo også derhjemme. Kan vi ikke det? Ja. Okay. Der er jo vand derhjemme også. Jeg tror seriøst bare det vigtigste, det får lige nu, fordi at ellers, altså, så klarer vi aldrig hardcore. Det tror jeg seriøst ikke, vi gør. Der er et skelet derinde på spørg, du ikke løber ind i derinde. Jeg tror også, vi skal også, men det bliver nok i næste afsnit, så bliver vi nødt til at komme ned og mine og alt sådan noget der. Tror du ikke det? Mm-hmm. Der er et får hernede. Får! Har du fundet får? Ja. Hvorhen? Mange får. Hvor er du hen? Hvor løb du hen? Oh, der var jeg er herover. Ja, det kan du sige. Der var en gris, der faldt. Nå, den er okay. Jeg fandt herover, den. Kig. Så. Den her vej. Der er masser af får herover. Er der det? Og der er også flere bier. Ja. Yeah. Okay, ja. Jeg fandt får. Nej, det var for sjovt. Du fandt får, Nat. Wow. Okay, det er godt nok. Er det ikke nok får, jeg har fundet? Jo, der er faktisk rigeligt. Okay, vi kan lave to senge mere nu. Tror du ikke, vi skal tilbage nu? Der er også en zombie derinde. Det skal jeg ikke nyde noget af. Det Nat? Ja. Okay, godt nok. Vi skal tilbage nu. Det bliver vi nødt til. Og så alle de gamle får egentlig døde, du har taget noget af? Eller kan vi stadig ikke få får derhjemme? Nej, de døde, fordi at de der ulve der, de dræbte dem. Nå, Så dem kan vi ikke få. Så skal vi bare huske, at de er her på gårdene. Ja, vi husker bare, at de er her. Jeg håber ikke, der er nogen ulve herovre. Men Nat, jeg tænker lige, vi løber tilbage. Og så går du måske i gang med en eller anden fold eller sådan noget der. Det må nok være planen, men vi løber lige hurtigt tilbage. Kan du ikke lave marker og sådan noget? Jeg skal nok lave marker. Det kan jeg godt gøre. Vi løber lige tilbage til huset i hvert fald. Så er vi kommet hjem igen. Hej Nat. Hvad laver du derude? Skal du ikke med ind? Det kan være, der er farligt. Hvad laver du nu? Nå, du laver folden nu, eller hvad? Ja. Okay, så kan jeg gå i gang med at lave de der marker der, som du gerne vil have, jeg skal lave. Marker. Hvad? Ja, det er godt marker. Ja, det er godt marker. Ja, det er godt marker. Det er godt marker. Hvor skal jeg lave markerne henne? Eller markerne? Markerne. Ja, ud et sted, hvor det ikke fylder for meget. Ja, det kan vi godt. Det gør jeg. Jeg laver det nede der. Vi har sådan en lille sø ved siden af vores hus. Skal jeg ikke bare lave det der? Tror du? Ja. Okay, det gør jeg lige. Sådan der, og så... Ja, hvor mange folde tror du, vi skal bruge? Vi skal jo bare have køer egentlig. Det er jo mad og læder. Og så, så er det jo nærmest gris, det. Gris, eller hvad? Hvad skal vi have? Grisene er lige her. Der er gris lige her. Vi kan også godt få gris. Men det skal fodres med gulerødder, og gulerødder har vi ikke. Hvad med kyllinger? Kyllinger kan vi godt lave også. Men de skal ikke have sådan en fold på den måde, tænker jeg. Det skal bare være sådan... Ja. Man plejer jo at lave sådan en kyllingefarm eller sådan noget. Ja. Jeg ved ikke helt, hvad vi skal lave. Nu samler jeg i hvert fald sidst, så kan vi få til at fodre køer og sådan noget. Men jeg ved ikke, hvordan tror du, vi kan samle nogle køer ind på en eller anden måde? Vent, vi skal også... Nej, vi kan ikke lave armor endnu. Det skal vi lave, efter vi har været nede i første minetur. Men det skal vi nok gøre i næste afsnit, tænker jeg. Så jeg skynder mig lige at lave en... Sådan en lille mark. Og så kan du lave en lille folk. Hvad siger du, kunne du lave? Jeg laver en lille mark. En lille mark. En bedre. Okay. Og så laver jeg folk. Jeg er faktisk kommet ret langt med det allerede. Er du det? Ja. Perfekt. Okay, og så... Jeg ved ikke helt, om det her det er nok plads. Jo, det må det vel være. Jeg laver en her, og så... Bum. Sådan. Hov, okay, det var da lidt irriterende. Sådan der. Nu har vi selvfølgelig ikke så mange seeds, så jeg sætter der. Jeg har seeds. Har du se... Nej, jeg har... Hvor mange har du? Jeg har mange. Hvor mange? Jamen sådan... 17. Okay, ja, det burde være fint med plads, det her, så... Og så gør jeg bare lige sådan... Jeg har kan... også fokus, hvis du må ikke komme ned på det. Fordi så går det i stykker. Nej. Okay, sådan der. Hvad har du? Fokus, eller hvad sagde du? Den der, mener jeg. Altså seeds? Eller hvad? Ja, så har jeg, det er jo den der, jeg mener. Okay, ja. Vi planter det i hvert fald lige der, og så burde det være nok. Hvad for noget? Okay, det var bare træer. Træer? Okay. Ja. Så gør jeg også lige sådan der. Du må ikke fælde det træ der med vin. Nej, det skal jeg nok lade være med. Okay, vi har en mark nu i hvert fald. Det så er meget du en godt. Død mand. Ja, hvad? Så er du en død mand. Så er jeg en død mand. Jeg må ikke fælde det træ. Det må jeg simpelthen ikke. Fordi så kommer bierne efter mig. Det kan vi ikke lide. Hvorfor fælder du ikke træerne helt?
Nå, det har du lige gjort. Okay, ja, det giver mening. Nat, det bliver nat igen. Nat, ja. Nat. Godnat, nat. Ja. Jeg tror, skal vi ikke lige få lavet din seng, eller min seng, eller den seng, der mangler? Det tror jeg lige, vi gør. Sådan der. Og den sætter vi... Nu skal lige crafte den, og så sætter vi den bare ved siden af, fordi vi står ved siden af hinanden. Sådan der. Nu har jeg placeret min Minecraft-seng ved siden af din Minecraft-seng. Er det ikke sødt? Jo, det er meget sødt. Ja, okay. Ja. Hvad laver du lige nu? Du sidder meget koncentreret. Det er sådan, du plejer, at det bliver så nat. Ja, det ved jeg godt, men jeg skal lige samle de her ting. Der er mega mange ting. Okay. I skal lige vide, jer der kigger med, at hvad hedder det, Nat, hun er sådan typisk en Sims-spiller. Og når hun spiller Sims, så er det der, hvor hun kan være rigtig hype. Men når hun spiller Minecraft, så har hun sagt, at hun bliver meget koncentreret. Og det er det, som vi er vidne til lige nu. At Nat, hun er en meget koncentreret Nat. Så ja, hun koncentrerer sig rigtig meget. Prøv lige at se hende i ansigtet. Hun er meget koncentreret. Hun står der og bygger en fold. Meget, meget koncentreret. Nat, hvorfor kommer du ikke indenfor, når det er nat? Altså, du kommer til at dø, vi spiller hardcore. Hallo? Jamen, jeg har styr på det, David. Nej, du sidder bare og koncentrerer. Du bliver altså nødt til lige at fokusere på det vigtige lige nu. Og det er, at du overlever. Kom. Nat, jeg mener det er nu. Det er simpelthen nu. Vi bliver altså nødt til at sove. Au! Ja, men drenge og piger, jeg tror altså, at det var første afsnit af den her hardcore 1.17-serie. Nat, hun allerede lagt sig i seng. Men i hvert fald, så vil jeg sige tusind tak, fordi I har set med her på første afsnit. Hvis I gerne vil se flere afsnit af den her sådan hardcore-serie, som fortsætter indtil vi dør, så smid gerne et kæmpe stort fedt like på den her video. Og hvis I er nye på kanalen, skynd jer ned og abonner. Det vil være mega fedt at have med. Vi går simpelthen i seng nu. Og abonner dernede. Hvad for noget? Dernede, abonner dernede, det kunne være mega, mega fedt i hvert fald. Og så ses vi bare i det næste afsnit af Hardcore Minecraft med Natasha i 1.17. Hej hej!